om der er mere, jeg vil sige. Ja, det er selvfølgelig. Nej, jo. Det med ressourcerummet, det er også Ja, jeg vil også lige sige, det er jo ikke sådan i hvert fald for mit vedkommende, nu kan jeg kun tale for mig selv, at jeg ikke er til stede på skolen, når mine initialer ikke er når vi underviser over til andre klasser. Ja. Så for eksempel i morgen, når der står Claus, så står jeg over i en 3. Y, men det betyder ikke, at jeg ikke er på skolen. Hvis det er fuldstændig SOS, så vil man kunne nå mig. Men jeg laver formentlig noget andet, så må I vente til pausen. Så det samme gør sig jo gældende for mig. Ja, så jeg, altså for eksempel mig, jeg under det. Okay. Ja, nå, så vil jeg I forbindelse med den der eksamen, der bliver afholdt, så er der udgivet en CD med noget, der hedder et ressourcerum. Og det ressourcerum, som er blevet brugt i forbindelse med det, vi har tilpasset her, det ligger på skolens server. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan man får fat i. Om I kan bruge det til noget, det ved jeg ikke helt, men det er i hvert fald søge noget inspiration i det. Jeg skulle nok egentlig ud på skrivebordet. Hvis I... Man kan sige det, jeg tror det er fra 2007 eksamen. Ja, men det kan godt være, det stod der nemlig. Hvis man klikker på fag, alle mine studieforberedelse, AT 3.G, gamle AT, så var den fra 2008. Ja. Og klikker på den der, så starter det ressourcerum, som det er. Og det er sådan en hjemmeside, hvor man kan klikke sig frem til forskellige ting. Der er den samme opgave, men ellers er der sådan et ressourcerum, hvor der er forskellige rum, man kan